Nu har jeg strikket den længde glatstrik, jeg skulle til en vest i min størrelse, og jeg er nu kommet til, at jeg skal lukke masker af til mit første ærmegab. Det gør jeg ved, at jeg starter med at strikke 2 retmasker. 1, 2, og så tager jeg min venstre pind ind i den første retmaske, som jeg så trækker hen over den anden. Og så tager jeg min pind ud. Så har jeg lukket min første maske af. Det fortsætter jeg med at gøre, ved at jeg nu kun strikker 1 retmaske, hvor jeg så tager masken herhenne og trækker hen over den. Sådan. Og det bliver jeg ved med, til at jeg har lukket det antal masker af, som der står i min opskrift. Jeg har nu strikket retmasker hen til der, hvor jeg nu skal lukke masker af til mit andet ærmegab. Og det gør jeg på samme måde, som jeg gjorde ved det første. Jeg starter med at strikke 2 retmasker, hvor jeg tager venstre pind ind den første her og trækker hen over. Og det gør jeg bare med de andre masker også, som jeg skal lukke af. Som man kan se, så har vi vores første ærmegab til at ligge her, og vores andet ærmegab til at ligge herover. Og de 2 ærmegab adskiller vores forstykke, som ligger til venstre, og vores bagstykke, der ligger til højre. Og nu så koncentrerer jeg mig lidt om bagstykket ved lige at dreje arbejdet. Og så er det altså en god idé, inden man begynder at strikke, at man lige tæller, at man har det samme antal masker på sit bagstykke, som man har på sit forstykke. Jeg skal strikke glatstrik frem og tilbage, så gør jeg det ved, at jeg strikker vrangmasker på vrangsiden og retmasker på retsiden. Og som man kan se, så har vi vrangsiden her til at starte med, og det kan vi jo genkende på de her vrangmasker, der ligger hele vejen her langs pinden med de her små knuder. Så nu strikker jeg vrang hen over alle maskerne. Nu nærmer jeg mig mit ærmegab. Strikker lige den sidste vrangmaske her. Og så drejer jeg mit arbejde rundt, så jeg nu er klar til at strikke videre på mit bagstykke med retmasker. Og dem kan jeg se her, ved at det er dem, der har alle de her små vejer. Så der strikker jeg bare retmasker henover. Når vi skal lave striber på forstykket og bagstykket, hvor vi strikker frem og tilbage, gør vi det på en anden måde, end når vi strikker rundt. Her har jeg lige strikket en pind vrang og er kommet hen til mit ærmegab, hvor jeg lige har brudt garnet. Så vender jeg mit arbejde, så jeg har retsiden udad, og så tager jeg bare min nye farve. Nu lige lægger jeg et godt stykke til side, så jeg kan hæfte det lidt senere. Og så holder jeg lige ved i begge tråde her. Tager min pen, og så går jeg ellers bare i gang med at strikke retmasker. Når man strikker frem og tilbage, får man nemlig ikke det her hak, man kan få i striben, når man strikker rundt. Jeg har nu strikket frem og tilbage i glat strik hen over mit bagstykke, og jeg er nu kommet til, at jeg skal lukke masker af, og det gør jeg fra min ret side. Så det gør jeg ved, at jeg starter med at strikke 2 retmasker,
tager jeg min venstre pind ind i den første og trækker henover. Sådan. Og så strikker jeg en ret og tager masken her hen over den retmaske, jeg lige har strikket. Sådan. Og sådan fortsætter jeg bare, indtil jeg har gjort det ved alle masker. Jeg skal nu lukke min sidste maske af, og det gør jeg ved, at jeg strikker den ret, tager masken hen over den, sådan, så jeg kun har en maske på min pind nu, og så bryder jeg garnet, og lige trækker lidt i min pind, så min maske bliver stor. Så kan jeg lige tage min tommelfinger og pegefinger ind, og hive fat i snoren her, træk igennem, og strammer jeg bare lige lidt til. Så har jeg fået lukket alle mine masker af.